Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvad rangen af en matrix er for en størrelse. Og vi skal til dels se på, hvad det er, det rangen repræsenterer. Og vi skal se på, hvordan man så kan bestemme den. Og det første her med, hvad det er. Rangen af en matrix, det er antal lineært uafhængige rækker eller søjler. Og en af de ting, man kan nå frem til, det er, at antallet lineært uafhængige rækker og søjler, det er præcis det samme, uanset hvad der er for en matrix, man ser på. Det skal vi ikke komme nærmere ind på her, men vi kan lige prøve at se, om vi kan lave en matrice, hvor der i hvert fald er noget, der er nogle rækker eller nogle søjler, der afhænger af hinanden. Så lad os lige prøve at se på, hvordan det kan opstilles. Hvis vi prøver at se på en 3x3 matrice, som den jeg skriver herover, så kan den første række hedde 1, 2, 3, og den næste kan hedde 1, 1 og 1. Og hvis vi nu tager de her to rækker, så er de lineært uafhængige, for jeg kan ikke tage den ene række, den første her, gang med en eller anden værdi, og så få den anden. Men hvis jeg nu prøver at lægge de her to sammen, så får jeg 2, 3 og 4. Så vil de her være det, vi kalder lineært afhængige. Fordi givet to af rækkerne, det kan fx være de to nederste her, så kan jeg gøre et eller andet ved dem, lægge dem sammen, trække dem fra hinanden, noget af den stil. Og så vil jeg kunne få genskabt den række, jeg mangler. Hvis man kan gøre det, så er det lineært afhængige. Og skal vi se, om vi kan, hvis vi skal undersøge, hvor mange lineært uafhængige rækker, der er i en matrice som det her, så kan jeg faktisk benytte Gauss elimination, som lidt ligesom er vores standardværktøj, når vi skal undersøge en matrice og finde ud af, hvad svarer det egentlig til. Så lad os prøve at køre Gauss eliminationen på den her matrice og se, jamen, hvad kommer vi egentlig ud til. Og hvis vi starter med matricen heroppe, jamen så lad os, kan vi se, at vi har allerede et ettal op på den første plads. Eller heroppe i øverste venstre hjørne. Det vil vi gerne have, fordi så kan vi bruge det ettal til at slippe af med de ting, der står nedenunder. Så det jeg tænkte mig at gøre, det er at sige at række 2. Der vil jeg trække en gange række 1 fra, og så vil gemme resultatet i række 2. Første række beholder jeg bare, så den skriver jeg over. Så vi har 1, 2, 3. Så hernede i række 2, så har en værdi på 1. Trækker 1 fra, så får jeg 0. Det er derfor, jeg vil trække præcis en gang række 1 fra, fordi så får jeg et 0 på den her plads, og det vil jeg gerne have. Så et ettal her på den næste plads, trækker 2 fra, så får jeg minus 1. Og på den sidste plads her, så et ettal, der trækker 3 fra, så får jeg minus 2. Så langt, så godt. Lad os prøve at se, om vi kan slippe af med totallet, der står hernede, lidt på samme vis. Så der kan jeg sige række 3, og så vil jeg gerne sige minus 2 gange række 1. Fordi nu står der et total her, og jeg skal trække det, der står herfra, et passende antal gange, så det ender med at være 0. Og det passende antal gange, det er lige præcis 2. Det her resultat gemmer jeg så i række 3. Godt, så vi har 2 minus 2 gange 1, det giver 0. Vi har 3 minus 2 gange 2, det giver minus 1. Og vi har 4 minus 2 gange 3, det er minus 6, så alt i alt giver det minus 2. Og nu kan jeg prøve at se herover, at det vi har gang i her, det afslører, at der er nogle rækker, der minder om hinanden. Og hvis der er to rækker, der er ens, så er de i hvert fald lineært afhængige, fordi de siger præcis det samme. Og så har vi faktisk fået dem til at gå ud med hinanden. Men vi kan gøre det endnu tydeligere ved lige at køre lidt længere med vores Gauss-elimination. Så lad os lige tage et skridt eller to mere. Det næste, jeg gerne vil opnå, det er, at der på den her plads kommer til at stå et ettal. Så jeg skal lige have ændret fortegnet, og det gør jeg ved at sige minus række 2. Det gemmer jeg så i række 2. Række 1 beholder jeg bare sådan her. Så 1, 2 og 3. Og så har jeg 0 og 1 og 2. Jeg kan lige skrive, at jeg gemmer den i række 2 mærke. Og så kan jeg sige række
3 plus række 2. Mærke gemmer jeg i række 3. Og når jeg så bruger række 2 mærke, så er det fordi det er den nye række jeg har lavet her, som jeg lægger til række 3 heroppe fra. Og gør jeg det, så får jeg 0 plus 0. Det giver 0, så får jeg minus 1 plus 1. Det giver også 0. Og her minus 2 plus 2, det giver også 0. Og nu er jeg næsten ved at være færdig. Skal vi lige køre Gauss-animationen helt til enden med den her, jamen så er det næste skridt, vi skal gøre. Det er at bruge det et tal, der står her, til at slippe af med to tallet herop. Så vi siger række 1 minus 2 gange række 2 og gemmer den i række 1. Så langt så godt. Så har vi på den første plads et 1-tal minus 2 gange 0. Det giver stadigvæk et 1-tal. 2-tal minus 2 gange 1. Det giver 0. Og 3-tal minus 2 gange 2. Det giver minus 1. Næste række gør vi ikke noget ved, så vi har 0, 1 og 2. Og til sidst så kan vi bare skrive 0 ind hernede. Nu har vi kørt Gauss-elimination, eller Gauss-Jordan-elimination helt til enden. Og det vi mangler at gøre nu, det er egentlig bare at tælle antal rækker, der ikke er 0. Eller der ikke kun indeholder 0. Og det tal vi når frem til her, det er så rangen. Så den matrice vi startede med, den, fordi vi har lavet rækkeoperationer, så vil den have samme rang som den matrice vi har hernede. Og den hernede, den har sådan der, den har to rækker, der ikke er 0. Og derfor har den en rang på 2. Og egentlig så vil man skrive rangen, og så navnet på matricen er lige med 2. Nu fik jeg aldrig givet den her matrice et navn, så det kan jeg ikke helt skrive. Godt. Men det er til dels lidt forklaring på, hvad rangen af en matrice betyder, men eller det er også et eksempel på, hvordan man kan bestemme rangen af en matrice. Ved at køre Gauss-elimination, og når man har gjort det, så tæller man, hvor mange rækker og kolonner, der er tilbage.